jeg er lige nu på vej op til det forsamlingshus, hvor vi skal holde Elviras barnedåb. Vi har nemlig fået lov til at få nøglerne en dag tidligere, end det egentlig var planlagt, hvilket er super fedt. Vi skal være i kirken om formiddagen kl. 11 på lørdag, så vi har ikke tid til at lave noget overhovedet lørdag. Så alt skal være klar fredag, når vi tager fra forsamlingshuset for sidste gang. Og jeg kan godt mærke, at det er sådan lidt pres, at man skal være sikker på, at man når det hele. Men vi har heldigvis fået lov til at få forsamlingshuset en dag før, så vi kan komme derop og i gang i dag. Og det er ligesom det, der er planen. Så nu er jeg lige ude at gå med Elvira, som ligger og sover. Og så skal jeg op og hente nøglerne, mens Mark er i gang med at pakke bilen med alle de ting, vi skal have med derop. Så er det her, vi skal holde dåben i dette skønne lokale og tilhørende rum. Det er faktisk lidt sjovt, fordi i lige præcis de her lokaler blev min egen dåb også holdt for 25 år siden. Grunden til, at vi har valgt, at det hele skal foregå i Faaborg, det er fordi, at det her blandt andet jeg er født og opvokset og er blevet døbt og konfirmeret. Mine forældre er blevet gift i Faaborg Kirke osv. Og så var det også her i Faaborg, at Mark og jeg mødte hinanden. Så det er ligesom her, vi føler, at vi sådan har det største tilhørsforhold på sådan nogle punkter. Vi kommer nok aldrig til at flytte hertil og bo, men det er stadigvæk sådan lidt nostalgisk og sådan lidt hyggeligt, at det her, vi har lært hinanden at kende. Tylle, hun er vågen, så nu skal hun hjælpe med at gøre klar, så vi kan holde din dør derinde. Men der er altså noget, jeg lige vil vise jer. En virkelig, virkelig, virkelig sød og fin detalje, som I eventuelt kan tjekke ud selv, hvis I nu skal holde en fest eller et eller andet, hvor det kunne være en idé. At de her virkelig, virkelig fine chokolader med et billede af Elvira på. Vi har sendt invitationer ud med det her billede på af Elvira. Og så har vi fået lavet chokolader med det samme billede på. Er det ikke sødt? Det er simpelthen så fint. Vi har fået lavet en hel masse, så vi kan lægge dem ud på de forskellige borde og rundt på pladserne. Og det er simpelthen sådan en sød idé. Så det glæder jeg mig vildt meget til at se, hvad folk lige siger til. Og så vil jeg også lige vise jer verdens bedste rosévin fra Grænsvin. Det er dansk rosé lavet på solbær, og det smager simpelthen bare så godt. Og så er de her flasker jo bare så flotte. Der er også en mega sød historie bag, at det er en opskrift, der stammer fra Sofie, hende der laver vinen, som er en af mine barndomsveninder, hun kommer også til festen på lørdag. Det er hendes mormor, der har lavet opskriften, fordi de altid bare selv har lavet vin derhjemme. Og så har Sofie faktisk opstartet en virksomhed, hvor hun laver vinen på professionel vis, i stedet for bare derhjemme. Og så sælger hun flaskerne, og det smager sindssygt godt. Så dem kan jeg lige tjekke ud. Det er fredag, og vi er oppe i forsamlingshuset igen og gør de sidste ting færdige, og ja, det bliver mega godt. Det bliver simpelthen så fint her, og vi har også været ude og forhandlet. Så nu har vi lige skrevet bordkort og lagt en lille surprise, de der chokolader, jeg viste frem tidligere, på hver tallerken. Og så tror jeg egentlig, at der er ved at være styr på pynt og så videre, så mangler lige de sidste detaljer, men så langt så godt. Nu er jeg i hvert fald ved at være sådan fortrøstningsfuld omkring, at vi nok skal nå det, så det er rigtig dejligt. Det er så skært. Med at gøre klar til i morgen, så nu er vi alle sammen samlet
hjemme hos mine forældre. Og nu skal vi have noget god mad og en god nat søvn, og så er det i morgen, det er den store dag. Vi glæder os så meget, og jeg synes, det er blevet så fint op i forsamlingshuset, så nu skal det forhåbentlig bare køre det hele i morgen. Så er det lørdag morgen, og vi er på vej ned i kirken. Jeg har overhovedet ikke noget at få filmet noget her til morgen, fordi selvom vi har været op klokken 7, og klokken den er 9:15 nu, og man skulle tro, at vi havde haft god tid, så er tiden bare løbet fra os, og vi endte selvfølgelig med at være mega stressede til sidst. Men nu er klokken 9:15, vi skal være nede i kirken. Ceremonien starter klokken 11, så vi vil gerne være dernede lidt i god tid, så vi lige kan nå at snakke med præsten og lige få styr på alle detaljer. Det her er Sille, min storsøster, som skal være den ene af faderne, og så skal min lille søster Emilie være den anden fader. Så vi skal lige have nogle detaljer på plads og snakke med præsten og sådan lidt. Og Elvira, hun sidder her. Hun har fået en god lur. Ikke en god lur, en kort lur. Så det kan være, hun skal have en lille... Du har fået et fint armbånd på. Powernap mere. Ja. Klar. Og dåbskjolen, den hænger der. Og den skal hun have på, når hun kommer ned i kirken. Hovedpersonen er på vej i kirken, så... Det er nemlig rigtig skæt. Så vi glæder os. Hvad fortæller du? Hvad fortæller du? Er du klar til at blive døbt? Ja, hurtigt. Den er længtig ude for her Jesu Kristi far. Og jeg skal sige til jer, at alt det gode begyndte her i dag. Nu siger jeg ikke. Sådan er det en inspiration til forældrene. Godt. Men ja, det er tilbage. Det dumme, og I må gerne til. Kommet op i forsamlingshuset efter at have været i kirke og døbe Elvira, så hun har fået sit navn. Og det gik da meget godt. Ja. Ja. Og så var der jo også lige den lille ekstra ting, at Mark han faldt på knæ, så jeg er blevet belønnet. Men der kommer meget mere om det inde på både YouTube og blog og på Instagram. Hvad skal du med det kamera?
herrer, så er det søndag morgen, og vi er lige stået op. Vi er i gang med at gøre os i stand, så vi kan komme ned på Hotel Faaborg Fjord og spise morgenmad med alle vores gæster, som er dernede og har overnattet, eller i hvert fald rigtig mange af dem. Og så har vi booket bord, så vi kunne komme ned og spise morgenmad sammen med dem og hygge os alle sammen. Så nu er der nogen, der lige er ved at få styr på sine tømmermænd. Det har jeg heldigvis ikke, men jeg er virkelig bumpet efter en mega lang dag i går. Vi var op klokken 7, og vi var i seng klokken 2. Så det var en sindssygt lang, men fuldstændig vanvittig og fantastisk dag. Altså, jeg kan slet ikke komme ned og prøve lige at se, hvor smuk min ring er. Nej, det er så sindssygt. Ja, men nu skal vi ned og spise morgenmad med vores gæster, og så skal vi lige op i forsamlingshuset og rydde op og lukke det sidste af. Og så kommer der nogle stykker her hjem til mine forældre og spiser noget frokost og hygger lidt her i i eftermiddag, og ja, så kører folk stille og roligt hjem. Vi bliver her på Fyn et par dage og holder ferie og lige får kigget på vores gaver og får slappet af og får absorberet nogle oplevelser og en fantastisk weekend. Vi er lige kommet hjem fra forsamlingshuset, hvor vi har fået gjort rent og ryddet det sidste op. Så nu er vi klar til at slappe af for good. Elvira er lige vågnet fra lur. Og vi har fået... Hey guys! Hey guys! Hey guys! Der er kommet et par stykker forbi til lidt... Det er lige på bloggen, kan du overfile mig? Ja, du kommer her, Niklas. Det er vores vej, ja, det er nemt. Ej, Fred, den lavede vi også i går, ikke? Jo. Nej, nu skal vi have lidt frokost, og så skal vi hygge os, og så skal vi bare slappe af og nyde ferien, og nyde fridagene, og nyde hinanden, og nyde den her, og ja. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har kigget med. Jeg håber, at I synes, at det var en super hyggelig video, og har kunne få et lille indblik i Elviras barnedåb, og mit frieri, Max frieri til mig. Tusind tak fordi I har kigget med. Husk at give videoen et like og abonner på kanalen. Og så ses vi snart igen.